Let me show you something. Hey, goddag, og velkommen til Fandango Bango. I dag er vi igen kommet hjem til mig. Og det er altså mest fordi, at det er nemmere at lave det inden for substans, men det går bare herre meget i vejen. Så derfor så er vi her. Det er efterårsferie. Jeg er monster forkølet, fordi at jeg har været ude at campere i 5 grader, hvilket var en dårlig idé. Eller det var en rigtig god idé, det er hyggeligt. Men jeg blev forkølet, så hvis jeg snøfter lidt og er lidt ro i stemmen, så må jeg bære over med mig. Men det vi skal lave i dag, det er igen sådan en helt simpel ting, som jeg synes er rigtig rar at spise her med for både sundt og nærende, men og billigt i øvrigt også. Og når solen ikke skinner med, og det regner, så er det bare fedt at spise sådan noget. Det er sådan en helt simpel ret med stegt broccoli. Vi laver en lille dip på hytteost, smør, pancetta og så masser af estragon. Og det er altså virkelig, virkelig, virkelig simpelt. Så det man gør, det er, at man starter med at sige et broccoli, så tager jeg egentlig bare sådan lige den nederste af dimse herovre. Jeg havde de der skuffer, det er sådan nogle, der kommer ud, når man trykker på dem. Hvem fanden har fundet på det egentlig? Vi deler det her i to, bang. Og så tager man noget så simpelt som en stegepande. Og så skal den egentlig bare have god varme. Så skal vi egentlig stege bare begge flader, så den bliver sådan helt karamelliseret. Lige lidt smør på. Gør den færdig i ovnen, og det er faktisk det eneste, der skal ske med den. Så det er, sådan, det er virkelig en simpel ting, hvis jeg så kan finde at tænde på komfuret også. Sådan der. Man må godt lige få en lille smule fedtstof. Der giver den bare lige sådan en helt neutral olie. Upsi. Det er nu kommet til at tænde sådan en eller anden ting, der tæller op her. Det er simpelthen så let lidt. Hvordan skal man bruge det? Og så kan man sætte tiden også. Så I lærer altså noget hele tiden. Så skal vi bare have fuld peber på det der. Og så skal det egentlig, nu ligger det egentlig bare her. Og så laver vi egentlig bare stegeskår op på hele baduljen. Og så putter vi bare hele panden med lidt fedtstof og sådan noget ind i ovnen. Og gør det færdigt derinde. Så ligesom hvis det var et stort stykke kød eller sådan noget? Fuldstændig. Man kunne sige, at hvis det her det var en entrecote, så ville man gøre fuldstændig på samme måde. Vi gør det bare lidt med broccoli i dag. Mest fordi, at solen skinner ikke så meget mere, og det vil blive efterår. Vi har brug for nogle vitaminer, og så kan slippe om for at blive forkølet, ligesom mig. Nå, men mens det bare lige står her og syder lidt så stille, så kan vi sådan lige gøre de andre små ting klar. Vi skal bruge lidt smør, når vi når dertil, til det kære broccoli. Og skal vi bruge, så laver vi sådan en creme på hytteost. Som vi egentlig ikke gør så meget ved. Og så skal vi tage den der. Jeg har sådan lidt en forkærlighed på hytteost. Jeg ved ikke lige hvorfor. Det er sådan lidt mærkeligt, ikke? Jo, det er sådan lidt et underligt produkt, men omvendt så er det også... jeg holder enormt meget fede mælkeprodukter, men det her er egentlig også sådan meget rart. Man kan, jeg kan huske i gamle dage, der var det... Eller i gamle dage, da jeg startede med at drive restaurant, der var det sådan meget moderne, at man... Så tog man det her, og så lagde man det op i en si, og så vaskede man det. Så har man, får man alt veden fra. Så var det sådan voldsomt dekorativt, kan jeg huske, at alle synes. Og inklusive mig selv. Men det smager altså lidt bedre med veden på, synes jeg. Det lyder lidt som det der, dengang, hvor at, der var en, der foreslog, at man skulle vaske sit oksekød. Ja. Jeg synes, det er jo knap så slemt som det. Men det vil jeg godt lige fraråde alle at gøre. Trods alt. Ja, trods alt. Nå, vi tager en lille smule estragon, og det skal egentlig bare hakkes lidt groft. Jeg har fået en ny kniv, fordi at, jeg har været nede og lavet sådan et kokkehalløje nede i Tyskland. Så får man sådan en her hver år. Så er det igen fra Porsche. Jeg kan ikke rigtig... jeg har sagt før, at jeg synes, de her knive, de er meget... På en eller anden måde, så er de meget gode, fordi de skal aldrig slibes. Altså, de ligger bare i min skuffe, og hele familien bor med den. Ej, det skal så lige sige, at det her, det falder ingen skade. Den er ikke så god til det her. Og det er sådan set meget fedt at have sådan nogle værktøj herhjemme, som egentlig bare virker. Bang, putter vi det der. Så skal vi have lidt salt og peber. Shups. Det lyder som om, det steger godt der. Ja, se. Jeg kan godt lige få lidt mere. Vi kan lige bytte dem om. Sådan der. Det er altså mushy nok, det der. Det er rart nok. Jeg tager en appelsin.
Min hustru har lige ryddet op i vores skuffer, så det betyder så, at jeg ikke kan finde en skid. Ja, okay. Det er altid det, der går galt, når man rydder op. Ja, men nu skal man bare lade være med at rydde op. Nå, men hey, jeg ville egentlig have fundet et rivejern, men pitter med det. Jeg gør det bare sådan her i stedet for. Så tager vi bare sådan helt tynd, så lidt skrald, som vi overhovedet kan. Måske sådan der, cirka. Og så snitter vi. Så er der også sådan lidt af tyk i. Ej, det dufter godt. Det dufter sådan lidt af jul. Jeg så også, jeg var i Hamburg i går, der er de begyndt at pynte op til jul. Og det er altså den hvad? Det er 20. oktober eller sådan noget lige nu. Det er 21, tror jeg. Det er ikke engang færdigt med at sætte Halloween på. Nej, nej. Vi køber både julekalender og alt muligt. Julegaver. Endnu hvad. Så er det styr på det. Det er også fedt at forestille. Ja, ja, så er det styr på det. Cool, så smager vi lige lidt på det her. Eftersom jeg ikke kan smage noget som helst, fordi jeg er forkølet, så tænker jeg, at det er nok. Både skal jeg mere salt og peber. Nej. Jeg må godt få en lille smule eddike. Jeg har sådan en god balsamisk blommeeddike. Som vi lige giver det et skud af. Swing. Det var det, tror jeg. Yes, og dem her, de er sådan set også ved at være der, så skal de egentlig bare, når de ser sådan ud, så giver det bare en ordentlig klat smør nu, kører det sådan lige godt op over, og så ind i ovnen, og så skal de måske have 10 minutter. Måske lidt mere. Øj, det dufter godt. Altså, hvis man nu hellere vil lave sådan noget her med et blomkål, så kan man bare gøre det. Eller med to store løg. To store løg. Kæft for ladet. Eller en porre måske, så kunne man sådan set i princippet også gøre det. Altså, det skal være mørt, men ikke sådan gennemmørt, synes jeg. Jeg må synes stadigvæk godt, der må være en lille smule bid i det. Han skal altså bede om lidt mere smør, den her. Det kan jeg bare se. Jo koldere det er, jo mere smør skal man bære. Sådan det er bare. Ja. Det er sådan et urinstinkt. Ja, ja. Er du, altså nu snakker vi jul, ikke? Er du typen, der kører en smørklat på risengrøden? Jeg skal fandme bare have ikke have risengrød. Det skal du ikke have. Nej, det skal jeg bare ikke have. Føj for den lede. Jeg vil hellere ind på kassen, end hvis risengrød. Hvad har risengrøden gjort? Jamen, den har gjort alt er galt med risengrød. Hvem har fundet på det? Jeg synes, det er skrækkeligt. Få sådan en slatten her omgang med kanelsukker. Ej, der må jeg være min himmelblå. Ej, det er ikke sådan rigtigt som mig. Så gør vi egentlig bare sådan her. 200 grader. Bada bing. Så tænker vi venter. 10 minutter. Skal den stege af, den pancetta der, eller hvad? Nej. Den kører vi bare helt raw. Og det er jo egentlig, altså man kan sige... Men den er vel tilberedt, ikke? Altså... Den er jo bare saltet og tørret. Ja. Det er noget, vi selv laver. Det behøves man selvfølgelig overhovedet ikke. Men det er vi... Kan du lave sin egen pancetta? Ja. Altså, må man jo gerne. Hvis man gør det... Hvis man nu selv laver sin egen pancetta, så kan man bare skrive ned i kommentarfeltet, at man selv laver sin egen. Det synes jeg fandme er sejt. Men man kan købe udmærkede ting der. Det er egentlig mest bare for at få sådan en lille smule fedme ind over det. Så det bliver lidt hyggeligt. I mellemtiden... Så tager vi lidt... pistachekerner. Det kan vi virkelig godt lide. Vi skal bare lige ristes bare lige en smule. Det tager jeg så den kæmpe store pande til, fordi det er jo det, der var. Det er jo den helt dyre variant, altså på kernerne allerede pillet. Ja, ja. Og det er lige en af fra Holm der. Holms et eller andet. Ja, jeg har, altså jeg har mange gode og lidt mærkelige sager og sådan noget kogegrej herhjemme. Jeg ved ikke lige, hvorfor... Det er ligesom alt det, man sådan får rundt omkring, det rører med mig hjem. Yeah. Men det er også dejligt. Der er ikke nogen, der har tilbudt dig at lave et sæt gryder og pander eller noget? Nej, det forstår jeg også godt. Hvad skulle den så hedde? Mammens fladpande? Ja, sådan noget den stil. Ej, jeg tror, jeg ser ikke sådan rigtigt, at magasinen lige bare kommer til at sprøjte dem ud. Men det er selvfølgelig, at man ved, at man skal holde sig aldrig. Jamen, jeg tænker, der er en ledig plads hos FH eller et eller andet. Ja, det kan selvfølgelig godt ske. Men så særligt. Sally, hun synes, det er pænt kedeligt at lave mad. Altså, hun vil hellere løbe efter pind. Man kan gerne spise det. Ja, du er sød. Du er så tror jeg, der er mange, der har det. Ikke? Ja, de synes, det er kedeligt at lave mad, men gerne spise det og løbe efter pind. Ja. Jo,
håber sgu. Jeg kender altså ikke nogen, der løber efter pind. Ja, men nu tror jeg sådan set, der er ved at være mad. Den med guldkant, så er det altså, så er man lige fine på besøg. Ja, det er dejligt. Kør på det. Alright. Det er sådan nu, at man sådan, det er sådan, jeg er altid lige ved at tage fat i sådan en håndtag her. Og det skal man simpelthen bare lade være med. Så laver vi bare den helt rustikke model. Hvis man nu er to, nu har jeg så lavet til fire. Fordi jeg har børn hjemme, sidder og spiller Fortnite. Så de skal have noget, de skal have noget af det her senere. Så kan vi skændes om, at det kan de ikke lide. Men sådan det. Salg peber på det der. Jamen, jeg tror også, der er mange, der... Altså jeg har strengt forhold til broccoli, fordi de bare har fået det sådan helt... Smadregogt? Ja. Ja, fuldstændig. Prøv at se, hvor nemt det er. Så gør man egentlig bare sådan her. Bang. Så er det sgu da mad. Er det ligesom ham der salt bag? Det er så stegt broccoli med pancetta, pistachekerner, sådan lidt en kluntet dip lavet på hytteost. Er det sådan set det? Masser selv før. Jeg tror lige, jeg giver det et skud. Jeg har nemlig ikke fået morgenmad nu. Om det overhovedet kan spises, eller er det bare helt fuck? Altså, det dufter godt. Men det, man må ikke sige ting, de dufter på fjernsyn, eller på YouTube, eller whatever. Det er sådan lidt fjollet, men sådan det. Mmm. Smager det godt. Det vil jeg bare sige. Det bliver ikke nemmere at snakke, når man er forkølet. Man fylder munden. Jeg er i gang med at få det lavet, mand. Det er super nemt. Godt for dig. Godt for familien. Godt for din, hvad skal man sige, alle har sådan en halv broccoli liggende. Bare få lavet sådan noget her, er jo det. Jeg tror bare, det var det. Tak for dagen. Tak fordi I så med.